Det her det er øh, henholdsvis 10S og 10S Max. Og øh, dem jeg talte lidt om i dag, øh, jeg vil faktisk kun tale om dem som en telefon, fordi forskellen er så lille, at, øh, eller lille, den er jo ret stor, som man kan se. Øh, men den ligger kun i størrelsen. Så det vil sige, at den her er 6,5 tommer, den her er 5,8 tommer. Og det er sådan lidt det, så er der noget på batterilevetiden, hvor den her holder en lille smule længere, eller faktisk måske i virkeligheden en del længere, øh, end den her. Men det er sådan ligesom de to forskelle, der ligger i det. Og ellers så er det stort set den samme telefon, vi taler om her. iPhone XS er øh, en opfølger til iPhone 10, og som sådan er det jo ikke en, en, en det er kæmpe øh, jordskreds-teknologi, øh, øh, der er proppet ind i den her telefon i forhold til den forrige. Øh, umiddelbart så er den... Hurtigere. Og jeg vil sige, der hvor man virkelig kan mærke forskellen, det er animationer. sådan små detaljer som, at når man lige swiper op og, swiper og, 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 og lukker programmer og sådan noget, de der animationer frem og tilbage, de virker på en eller anden måde sindssygt meget bedre. Og jeg ved ikke helt hvad det er, der gør det, men den virker bare meget mere flydende end en iPhone 10. Jeg gætter på, at det kan have noget at gøre med, at selve den touchdel, der ligger her i, den er 120 Hz, så det vil sige, at Apple har skruet en lille smule op for opdateringshastigheden på selve skærmen, og det kan godt have betydet noget, men det føles i hvert fald som om, at den del er blevet noget hurtigere. I forhold til hukommelse, så findes der tre versioner af den. Der findes 64 GB, så findes der 256 GB, og så findes der 512 GB, og 512 er selvfølgelig den dyreste. Og i max altså den store udgave af telefonen, der er, det altså, der er vi helt oppe i omkring 13.000 kr., for den, den helt store, hvor alt er makset ud. stor telefon, ekstra meget hukommelse, og så var der ud af, og 13.000 kroner lyder af rigtig meget. Mindre kan også gøre det, så man kan jo så overveje, at man så skal have 64 GB udgaven af den her i stedet for, som, som bliver en hel del billigere. Batterilevetiden hævder Apple er blevet en lille smule øh, højere på den her end på iPhone 10, og øh, det er sådan cirka en, de siger en, cirka en halv time og en halv time på den store på maxen Og det vil jeg sige, det er. Øh, jeg vil endda sige, at på maksen, der vil jeg umiddelbart vurdere, at den er blevet væsentligt mere end det. I sådan et daglig brug, der føles den som en, hvad det svarer til, en 8+, plus, og den her føles som en 8. Hvis vi kigger på kameraet, så er der kommet, en, der er kommet lidt forbedringer på nogle ting. Jeg synes, HDR-funktionen er blevet væsentligt bedre. Altså, det vil sige, den der funktion mellem lys og mørke. Vi har taget et billede, jeg tog et billede, i, mens jeg var stadigvæk i San Francisco ved poolen, hvor man øh, tydeligt kan se både detaljer i himlen og detaljer i skyggen på samme tid og i samme billede. Og det fungerer altså virkelig godt. Bokeh-effekten, altså den her effekt, hvor du får en uskar baggrund på portrætbilleder, den skulle også være blevet noget bedre. Og, øh, især er den blevet bedre på den måde, at man nu kan skrue op og ned for den. og Det betyder, at hvis der er nogen fejl i effekten, hvor håret for eksempel bliver blandet sammen med baggrunden, hvilket sker ret tit, øh, så kan man altså rette op på det nu. Hvis jeg har et stort kritikpunkt på, øh, på iPhone 10S, så er det, at Apple har valgt ikke at lægge en hurtigoplader med i pakken. Det synes jeg simpelthen er fuldstændig håbløst. Man giver op til 13.000 kroner for 10s Max. Og så ligger der en lader i på 5 watt, der tager en evighed om at lade telefonen op. Og man kan så give 400 kroner mere, hvis man vil, og så få en hurtig oplader, men det burde altså være med i pakken. Så der synes jeg lige, det bliver måske næste år, vi lige skal stramme lidt op på det, ikke Apple? Skærmen har fået en lille opgradering, øh, eller en lille, alt er relativt, men den har fået HDR øh, og Dolby Vision for eksempel. Og jeg vil sige det på den måde, for mig personligt, så er det ikke noget, jeg sådan tænker, wow, jeg kan faktisk, for at være helt ærlig, kan jeg ikke rigtig se forskellen. Så hvis jeg for eksempel ser Netflix og ser noget, med, der er Dolby Vision og noget, der ikke er, Forskellen er så relativt lille, at det faktisk ikke betyder ret meget for mig. Det, der betyder noget, det er, at skærmen er rigtig, rigtig god. Det er en OLED-skærm, og den står knivskarpt. Den står øh, helt sort, hvor den skal være sort, og, og farverne er øh, aldeles glimrende, uden at blive sådan helt overmættet, som, som de godt kan have tendens til hos nogle andre producenter. Øh, Apple kan finde ud af at balancere det der med, at det skal være lækkert, uden at det skal være sådan helt new face -agtigt. I forhold til prisen, så starter øh, iPhone 10. S ved 8.899, og det er faktisk det samme, som iPhone 10 kostede øh, for 64 GB udgaven. Så er der så alt muligt med abonnementer og sådan noget, men ud over det, så er det altså i det, det leje, det ligger. Øh, og så går den helt op til, at vi har fat i den helt store her, øh, 10 Max, med 512 GB, og det ligger op omkring 13.000 kroner. Og ja, det er rigtig mange penge, men der er ikke nogen, der tvinger nogen til at købe noget som helst. Så hvis man ikke har lyst til at give 13.000 kroner for en telefon, så der man jo ikke gøre det, så skal man jo vælge den anden telefon, så kommer 10R også lige om lidt, det er en anden mulighed. Skal jeg konkludere på det, så synes jeg, at 10S øh, er en fin lille videreudvikling af 10'eren, øh, som giver nogle ekstra fordele. Den er en lækker telefon, den koster det samme, så hvorfor ikke, hvis du skal ud og have en iPhone nu, så er det en mulighed at opgradere til den. Men... Jeg synes, nyheden ligger lidt i maksen, fordi der er mange, der har sukket efter en lidt større skærm. Skærmen på 10'eren var faktisk fysisk en lille bitte smule mindre end 8+, Plus, og det er så i hvert fald det, er de i hvert fald kommet efter her, fordi den er væsentlig, væsentlig større. Og igen, i en indpakning, der er på samme størrelse som 8+, Plus, en lille bitte smule mindre end det. Så jeg synes generelt set, så er det, er det den her indtil videre, der er den store nyhed, indtil at 10R kommer, og så bliver det først interessant, fordi den er lidt billigere også.